vores nye russer kommer ind, så vil de måske føle sig som nogle små bange grise. Og der vil vi selvfølgelig sørge for, at de bliver nogle store svin. Ulækre svin. Ja, bare nogle store ulækre svin. Så rolig russer. Rolig russer. Vi skal nok få noget øl i dig. Så bliver det meget bedre. Som rusvejleder, så bliver du også mor eller far for en familie. Og der vil vi, hvis vi bliver valgt som rusvejleder, være rigtig gode mødre Og fader. og fædre. Og simpelthen lade vores russere suge viden og erfaring til sig Bare suge. fra vores bryst. Fra os. Fra os. Fra os dem. Ja. Ja. Vi vil gerne have, at de skal blive, hvad de gerne vil være. Sådan der. Rusvejledere kan man også komme ud fra, at de lege, man ligesom har arrangeret, at de er sådan lidt grænseoverskridende. Og så skulle man gerne være god til ligesom at få de generede med i lejen. Dem som ikke... Var det ikke det? Dem, som måske ikke er sådan game fra starten. Ja. De er lidt mere generede typer. Og vi kan se, altså... Derovre har de det fint. de har forstået princippet. Man tisser, hvor man vil. Ja. Men altså herovre, der virker de til, at de er lidt døde, de russer der. Så er det en god idé måske lige at sige, så er det op. Så er det op. Der er måske en af de mere friske her, skal måske lige... Men det kan du ikke prøve at få med i lejen. Jo, ved du hvad? Du skal... Så! Ja, det er ikke nogen... Bare, kom. Kom så, ikke noget med op. Op! Så, En til, men der skal være 4 til mig. ja. Så skal vi skal lige dele os ud i lidt hånd her, fordi at... Du skal også op. Op med dig! Op med dig! Op med dig! Du er ganske fest. I universitetsstuderende. Op og tjek deres SU. Ja. Op og fest, vi skal op og... Op og drikke øl. Kom så. Og der er også bare nogen, hvor man må acceptere. Folk er forskellige, nogen skal sove. Men der skal være plads til. Der skal være plads til alle. Hvis vi finder en fuld russer, så er her, hvordan vi vil løse problemet på bedste vis. Ja. Ikke få taget os af dem på en god Vi vil måde. gerne tage os af dem, og vi vil gerne have dem godt igennem noget. Vi vil for eksempel, Camilla vil måske starte med lige at... Ej, han er fuld ham her. Var en fuld. Der skal være meget færne til dig, hva'? Ikke mere øl. Ikke mere øl til dig nu. Læg dig og sov. Kom. Stille og roligt. Og det er selvfølgelig ikke en vejleder, vi har her. Det er en anden russer, som også bliver trynet. Selvfølgelig. Så stille og roligt. De skal have kærlighed, de skal have omsorg, og så sover de. Når de så er vi også nået til et punkt, hvor de måske har fået rigeligt med omsorg. Hvad skal de så, Camilla? De skal fandme op og lige rydde op De efter skal deres fandme op og rydde op efter deres bræk. Ja. Og pis. Herovre. Op med jer. Op med jer. Op med jer. Kom. Op. Op med dig. Ja. De vil ikke altid, men man skal bare blive ved. Så. Du kan tage toiletterne. Noget andet vigtigt er, at man skal ikke glemme guf til katse. Så Gid på den russerne der. når vi så har fået udviklet dem til nogle rigtig store svin,
så er det også vigtigt, at de skal også have lov til at slappe af. De skal have lov til at slappe af. Og der er nogen, så er der selvfølgelig nogen, som bare ikke kan være. Dem vil der selvfølgelig altid være arrangementer til. Der vil være god mad, der vil være familiearrangementer, der vil være mange øl, der vil være fredagsbar, der vil være you name it næsten. Ja, faktisk. Ja. You hear that? It's the Big Pig song! There was a pig, and he was big. He liked to dig and wear a wig. He did a jig and ate a fig. He was a big pig. I can't hear you! There was a pig, and he was big. He liked to dig and wear a wig. He did a jig and ate a fig. He was a big pig. Sing it softly. There was a pig, and he was big.